de billeder, vi ser af de flygtninge, der kommer nu, er jo ikke det samme som, at der ikke er kommet asylansøgere før. Vi har faktisk set en generel stigning i antallet af asylansøgere til Danmark de sidste 5 år. Det er klart, at der kommer flere lige nu. Presset er ekstraordinært højt, og derfor fylder det selvfølgelig også meget i pressebillederne, vi ser i dag. Hvis vi skal forstå den her stigning og hvad den egentlig handler om, jamen så skal vi starte et helt andet sted, fordi så skal vi faktisk her til Mellemøsten og forstå, hvad er det, de kommer fra. De sidste 5 år er antallet af globale fordrevne, det vil sige både flygtninge og det, vi kalder internt fordrevne, vokset meget markant. Man er gået fra ca. 40 millioner til en 50% stigning på næsten 50-60 millioner her ved indgangen til 2015. Hvis vi tager Syrien som case, og det er det land, hvor der er allerflest flygtninge, jamen, så kan man sige, at der er 8 millioner, der sidder internt i Syrien. De er såkaldt internt fordrevne. Og det vil sige, at de er flygtet, men har altså endnu ikke krydset en international grænse og flygtet til et andet land. De næste, der har holdt for, det er nærområdelandene. Der er lande som for eksempel Jordan, der efter de seneste opgørelser har omkring 600.000 syriske flygtninge. Der er land som Tyrkiet, der holder måske allerhårdest for, i hvert fald i absolutte tal, har omkring 2 millioner syriske flygtninge. Der er små lande som for eksempel Libanon. Det er et lille land på størrelse med Danmark. 4,8 millioner indbyggere og et landareal på størrelse med Sjælland og Lolland til sammen. Jamen, de har, hvad der svarer til, 1,5 million flygtninge. Det er naturligvis ikke en holdbar situation. Det vil svare til, at der var 2 millioner flygtninge i Danmark. Og rigtig mange af de her lande har været under pres i forhold til at skulle håndtere det her. De har ikke haft pengene til det, og der opstår oplagt interne stridigheder og politiske spændinger i de her lande. Derfor ser vi også, at flere af de her flygtninge fra nærområderne er begyndt at rykke videre mod Europa. Og det er den stigning, vi har set de sidste par år, nemlig at visse europæiske lande er kommet under et ekstraordinært stort pres. Antallet af asylansøgere er sådan set steget i næsten alle europæiske lande, men igen her er fordelingen meget ujævn. Det vil sige, at de lande, som udgør populære indrejseruter, det er for eksempel Italien, hvor der er en rute over Middelhavet, det er et land som Grækenland, hvor man både kan komme til over land eller også over vand til nogle af de mange øer. Og det kan være et land som Ungarn, hvor vi har jo set en meget stor stigning af folk, der krydser ind fra blandt andet Serbien her de sidste par år. Igen er kapaciteten i de her lande under pres. Jamen, i Grækenland, der virker asylsystemet grundlæggende ikke, og det har det ikke gjort i mange år. I Italien er forholdene rigtig svære. Langt de fleste er nødt til at bo på gaden. Og i mange af de her østeuropæiske lande er der tilsvarende et ekstraordinært stort pres. Og det er det, der er med til at få asylstrømningerne til igen at gå videre. Dels mod Tyskland, men sådan set også mod Danmark. Og så er der også dem, der håber at komme videre til Sverige.